er inde hos Anne Sachs i gang med at vise nogle af vores fine produkter. Her har vi et produkt fra La Perla, meget, meget smuk blonde. Det er et italiensk mærke, som mange nok kender, med utrolig smukke, eksklusive blonder og fine, fine detaljer. Der har vi fået de her nye, fine farver i denne her utrolig smukke farve med kanterne, der ligesom slutter rigtig pænt af kroppen og fine detaljer på stroppen. Og den er også kommet i den her smukke farve, som begge to går rigtig godt under noget lyst her til sommer. Og de har selvfølgelig også en sort smuk blonde, som man altid kan bruge med fine stropper. Og på ryggen har den også blonde, hvis man har en kjole eller top på, hvor man godt vil have en fin afslutning bagpå. La Perla laver også utrolig enkle og samtidig detaljerede trusser i forskellige pasformer. Men der er hver gang tænkt på en fin afslutning, så den ikke laver mærker på numsen og en rigtig fin G-streng er der til denne her. Og der er selvfølgelig forskellige modeller til de forskellige serier. Der er også den sorte, som er lidt mere enkel fortil, og så har man igen lavet den fine blonde, som går igen op fra toppen. Og en rivetrusse, som også har en fin kant. Vi har mange flere ting og modeller og farver fra La Perla inde på vores hjemmeside, så I kan bare gå ind og kigge inde på Anne Sachs og se, hvad vi har.